Brød ind i det hus derhenne. Er du sikker på, at der er nogen hjemme? Hun er lige taget til Gran Canaria. Men jeg har stadigvæk ikke helt lyst til det. Kom nu, din svagpilse. Hvad fanden? Hvis du siger, så okay. Har du det bedre? Ja, jeg har det fint. Hvad vil du med mit hus? Jamen, jeg blev tvunget til det. Til hvad? Jeg blev tvunget til at begå indbrud og tage en kande kaffe. Hvad blev du tvunget af? Ludvig Slot. Det er okay, men hvorfor sagde du ikke bare nej? Det kan jeg ikke. Hvorfor ikke? Fordi at det er mafia-bossen Ludvig Slot. Skal vi ikke sige det til politiet? Jeg er 8.